Denne delopgave har haft overordnet trivsel, og efter undersøgelser fandt vi ud af, at socialisering har en meget stor effekt på i hvert fald studerendes trivsel. Yderligere fandt vi frem til, at samarbejde i teams altså er en meget stor effekt på socialisering og hvordan man kan socialisere med andre. Derfor starter studien, og vi valgte at kigge videre på det. Her så vi, at der kan være nogle forskellige problemer med teamwork, og hvordan det så skal løses, fandt vi ud af, at jamen, meget af det hænger sammen med kommunikation, og hvordan man har god kommunikation i sit samarbejde. Og yderligere fandt vi ud af, at man kan skabe god kommunikation ved nogle forskellige metoder, f.eks. at bruge psykologisk tryghed. Og med et interview med Søren Hansen fandt vi frem til, at en god måde at skabe psykologisk tryghed er nogle aktiviteter om morgenen, som lille eksperimenter eller spil. Og vi har altså besluttet os for at lave et spil, som kunne fremme psykologisk tryghed og fremme kommunikation i gruppearbejde. Så for at finde ud af, hvilken slags spil det skulle være, fandt vi nogle artikler og nogle undersøgelser, og fandt ud af, at asymmetrisk game design især er meget god til at fremme socialisering blandt spillere. Vores spil også skulle være et samarbejdsspil, cooperative, da det giver mest pro-social behavior. På den undersøgelse lavede vi nogle forskellige designkriterier, som så kunne bruges til at designe og implementere vores produkter. Vi lavede så nogle designs, nogle skitser, nogle brainstorms, og efter det begyndte vi så at implementere det. Og I kan se mit spil her. Vores spil hedder det. Kom ind, vælg til level. Vi har lavet 3 levels, og den første går ind. Hvad er det her? Jamen, det er faktisk en labyrint. Hvis vi begynder at bevæge os rundt, kan vi se, at pludselig løber vi ind i vægge, og nu er vi nede på et liv. Vi kan ikke se, hvor der er nogle ting henne. Taber vi. Ikke særlig sjovt spil, hvis man ikke kan se noget. Men det kan man faktisk godt, hvis vi bruger vores pdf, som vi har lavet ved siden af. Spillet er et multiplayer-spil, så hver spiller har deres egen side af den her pdf. Det er det ene af spillerne, der kan se alle buskene på banen. Den anden spiller heroppe kan se alle tønderne. Og den tredje spiller kan se træstubbene, og så er der også en, der har stenene. Spillerne skal så kommunikere om, hvor de forskellige vægge og foreninger er rundt på kortet. De kan snakke sammen om, hvordan man så kan komme videre. Når de så snakker sammen, kan de sige, jeg kan komme opad, jeg kan også komme opad, jeg kan også komme af. Skal vi opad? Hvor kan vi gå ind? Jeg kan ikke gå til venstre, jeg kan ikke gå op. Jamen, jeg kan kun gå til højre. Så går vi til højre. Går meget til højre, snakker man andre sammen. Så går spillet ud på, at man snakker om, hvor man skal hen, indtil man kommer ind i de her stjerner. Så en lille collectible kan se ned til venstre hjørne, hvor man ser, hey, du har fået 1 af 2 til lykke. Det gør rigtig smart, udover at vise den her pop-up, som giver et spørgsmål eller en statement, som man kan diskutere. Det her er alt sammen nogle PBL-spørgsmål fra nogle check-ins, vi har lavet i PBL. Og dem har vi så taget og genbrugt i vores spil. Bare for måder at kunne kommunikere med hinanden om gruppearbejde. Og man så har klaret levelet, uden at ramme 3 obstacles, kommer ind til båden her og går videre til næste level. Vi har lavet 3 levels, og de er alle sammen forskellige. Og det er så pointen, at man kan spille det her spil hver morgen og få et nyt level hver morgen. For at teste det her produkt, så har vi altså lavet en lille test ud fra Kolmos kommunikationsdiagram. Og vi prøvede at finde ud af, hvordan folk snakker med hinanden, før de spiller vores spil. Eller rettere sagt, hvis de ikke har spillet vores spil, i forhold til hvis de har spillet vores spil, mens de laver en simpel opgave. Så lavede vi nogle grafer og finde ud af, hvordan der så kunne være forskel, og hvordan en hold, der havde spillet vores spil, faktisk havde kommunikeret mere med hinanden, end dem, der ikke havde spillet det, fordi de allerede havde måske begyndt at snakke sammen. Og ja, det er vores opgave.